Goddag og velkommen til Syng med her i Sommerhuset. I dag skal vi have fat i højskolesangbogen. I højskolesangbogen skal vi slå op på nummer 366 og synge Jeg ser de bøgelyse øer. Nummer 366. Johannesevangeliets 3. kapitel skal vi høre. Således elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Amen. Det var Syng med for i dag. Pas godt på hinanden og på jer selv.